Hej, mit navn er Claus Munk Larsen, og det her er min 13. videoblog for daytrader.dk. Jeg er nu tilbage efter en længere pause. Jeg har ikke leveret nogen videoblogs til daytrader siden august. Jeg har simpelthen ikke tradet siden august. Jeg har været nødt til at nedprioritere det på grund af private årsager. Men er nu klar til at kan opprioritere det igen og bruge tid på det. Og glæder mig rigtig meget til at kan levere en masse videoblogs igen til daytrader.dk. Så lad os springe ud af det. Så det vil sige, at i dag vil jeg gerne snakke om australsk dollar op imod amerikansk dollar. Og så vil jeg gerne lige hurtigt slå det med at gå ind og kigge på japansk yen op imod amerikansk dollar. Lad os hoppe ud af det. Godt, jamen det her det er, som I kan se heroppe, amerikansk dollar op, eller australsk dollar op imod amerikansk dollar. Og det vi kigger på lige nu, det er daggrafen. Jeg starter altid op med at kigge på ugegrafen for det store overblik. Det vil jeg i hvert fald lige gøre sammen med jer, så vi kan få en fornemmelse af, hvor vi er på vej hen. Og hvis vi kigger på den, jamen, så har den jo været stigende i rigtig lang tid. Så faldt den så, men den lukkede højere end den bund her. Så den stiger op igen. Og nu igen hernede kan du se, at den er lukket højere end den sidste bund her. Så det ser ud som om, vi fortsat er stigende. Her i det her område her ser det også ud som om det faktisk er pænt stigende. Og derfor vil vi lige prøve at gå ind og fokusere på det her, hvordan kan vi få en handel i herinde i det her område her. Og I kan se her de sidste par 1, 2, 3, 4, 5 uger har den bare steget konstant. Og jeg er faktisk så heldig at sige, at det er så lidt at være med her for helt fra bunden af, og heroppe til den top her. Men det kan jeg lige forklare mig mere om lige om lidt. Så lad os prøve at kigge lidt på, hvad er det vi har. Nu skal vi tegne nogle streger og se om vi kan se nogle mønstre og nogle ting og sager her i. For at, ligesom man kan få fundet ud af et godt område at komme ind i den her. For det gode område var jo nok at komme ind hernede og så blive det her. Eller komme ind lige her og så køre videre og være forhåbentlig. Men lad os prøve at kigge. Tør vi hoppe ind nu? Eller vil vi gerne have den lige falder lidt tilbage nu sammen op? Eller hvad er det virkelig, vi gør? Nå. Jeg starter lige op med at tegne et par streger her, og hvis vi starter med at prøve at tegne en streg herfra, og så se om vi kan finde en eller anden form for støtteniveau, og jeg vil gerne lige have, at den her linje her, den er rød. Gør den også lidt tykkere, så man kan se den rigtig godt der. Så prøver jeg, nu har jeg set, nu har vi sådan en, nu vil jeg gerne prøve at sætte en kanal, om den stiger på samme måde her i toppen her. Så jeg tager simpelthen en kopi af den her streg, eller støtteniveau, som vi kan tage. Og prøver at kigge, om der er noget, der passer. Her passer det ikke helt. Så hvis jeg går hernede og kigger her, ja, så er der bestemt noget, der ser ud som om det passer rimelig godt. Så nu prøver jeg at lægge den der. Så ser det ud som om den rent faktisk kører i sådan en opadgående trendkanal her. Så det fortæller mig også, at der er nok en ret stor sandsynlighed for, at i den lige ramme bunden her, at den nu vil videre herop til. Så det er i hvert fald noget, der konfirmer, at vi skal til at opad. Lad os så lige prøve at zoome lidt ind her, og så se, hvad er det i virkeligheden, vi skal gå efter her. Jamen lige nu, der vil jeg gerne finde det rigtige tidspunkt og rigtig mulighed for at komme ind i den her, så jeg kan komme med videre op, fordi det er det, jeg tror, vi skal. Hvis vi lige kigger lidt tilbage på, hvad er det så, der er sket her, og nu nævnte lige før, at det var kommet ind i en handel her på bunden her, det var jeg rent faktisk. Så lad os lige prøve hurtigt lige at starte op med at sige, hvad var det, der gjorde, at jeg kørte ind i den her handel her. Men først og fremmest så kørte jeg ind i den, fordi at jeg kunne se, at den er hernede, så er den jo oppe i det her område heroppe og rammer også. Og den fortæller mig, at nu skal vi tage ned, og når vi den højst sandsynlige kommer ned og ramme linjen her, og så kører vi igen. Det er også brugt yderligere til at kunne sikre mig, hvornår det var, jeg skulle ind, fordi det er ikke bare nok for mig alene, og så bare sige, at der må sikkert være et eller andet støtteniveau her, så nu går jeg langt ind i og satser på den venner. Så jeg har også fundet en A, B lige med C, D pattern. Og det betyder i virkeligheden, at det kan alle forholdsvis lave, tegner en streg fra en top ned til
hvor der er den nu er vendt, det gjorde den her, og så kører den videre opad igen. Og det går ud på, det er, at du skal finde, at den kører i en lang linje, og så vil traceren altså trække sig lidt tilbage, og så skal den gerne bevæge sig det samme stykke, som den gjorde første omgang. Så nu, og jeg har det sådan, jeg har sådan nogle visse regler, som jeg stille og roligt sætter op, som er, der er det trade med, hvad farver de forskellige linjer jeg skal have, og typisk og sådan noget. Og det her, det skal gerne være sådan tyndt, så det ikke fylder for meget. Så tager jeg en kopi af den her, og så lægger jeg den nede på toppen her. Den har jeg lagt der, sådan. Og som vi kan se, så ramte den lige præcis ned her og gik op, samtidig med den kørte her på trendlinjen. Så det er jo ret fantastisk at se sådan et mønster, der går så pænt op. Det jeg havde gjort dengang, det var rent faktisk, at jeg havde lagt en order ind. Nu prøver vi lige at... Jeg havde lagt en order ind. Jeg tror, jeg har gjort det sådan cirka sådan her. Og så har jeg lagt et stop lige under her. Sådan. For at sikre mig, at jeg nu kom med ind. Og der gik jo lige lidt tid, inden jeg kom hen til den. Men vi kom ind i den, og jeg ramte den faktisk lige her, hvor jeg havde taget stregen. Så jeg nu perfekt bund. Og rent faktisk, så tog jeg min profit. Den tog jeg lige der. Og det var, når jeg kiggede tilbage til, så øv, fordi jeg skulle bare blive i den, fordi den er situationen, den virkelig er på vej videre op. Det jeg gjorde, det var, at jeg faktisk, på grund af, at jeg satte min profit her, det var fordi, jeg kunne se, at der var nogle potentielle modstand her, i det her område her. Og jeg gik faktisk short med det samme også. Og var på vej ned ind, fordi jeg troede faktisk, at det ville trace lidt længere. Jeg troede faktisk, at det ville trace minimum. Prøv at se her. Jeg bruger meget Fibonacci-niveauer til mine handler. Og jeg havde set, at den faktisk kunne ned i 38.000 minimum. Men den vendte, og det betyder sådan set bare, at den er virkelig, altså den har ikke engang retracet 23.6 og er på vej videre op, men det vil sige, at den er meget, meget stærk op ad gående lige nu. Og det er også derfor, at man bare et eller andet sted i princippet bare, ja, kan gå ind og handle den nu, og så gå lang i den. Hvis man vælger at gå lang i den nu, så skal man handle den. Så den her læg stoppe cirka der, under det her niveau. Og så, sådan som jeg plejer at handle, jeg gerne vil have en risk reward ratio på minimum 2. Det vil så sige, at ratioen her skal minimum være på 2, så har jeg vundet dobbelt af hvad jeg kan tabe, så det er her til, hvis, og jeg synes nok, det er nok alt, skal vi lige trække den her op, ikke? Der, cirka. Og vi skal op og have en 2, nu skal vi stoppe ned under her igen, cirka der. Det vil så sige, at vi skal faktisk helt op som minimum, for at det er, at jeg sådan set vil handle den her. Det var faktisk noget, jeg virkelig godt kunne finde på, hvis jeg var aggressiv. Så lige så snart du markedet åbner op, så springer jeg ind. Og der er så søndag aften nu, lige nu, hvor jeg sidder og laver den her analyse her. Men hvis man nu hellere gerne lige vil vente, og så se om den trækker sig tilbage, det er sådan, at man kigger lige på RSI'en hernede, så har den faktisk et overkøbt. Den er rigtig meget overkøbt, det vil så sige, der er faktisk en stor sandsynlighed for, at den vil vende. Og hvis du kiger på, hvis du vil være, der er faktisk der er urgency her, det vil så sige, her der har du en top og en top, som går opad, bum. Men modsat i vores RSI, så går den nedad. Det vil så sige, det er faktisk et godt tegn på, at den kan finde på at vende, og så skal faktisk til at køre ned lidt. Så der er noget, der fortæller mig, at jeg måske skulle tage at vente, og kigge efter en mulighed for at hoppe ind i det, efter den har været traced lidt. Så hvis vi prøver at gå ind og så se, om vi kan finde en mulighed på det. Lad os starte op med og lige at slette det her igen. Og hvis nu vi kører det her Fibonacci-niveau. Det her det er jo Fibonacci retracement, jeg tror, så nu kalder den ned for bunden her. Så opsætter den
sidste top, den nu er så lavet. Der. Og så prøver vi at gå ned på en 4 timers kran. Det er jo det, der er så dejligt, når man trader, det er, at alle mønstre og alle ting og sager, alt hvad man nu skal se, det gør lige meget hvilken, om du kigger på en 1 timers graf, en 4 timers graf, en uge graf, en dags graf, whatever. Nå, det jeg gerne vil, det er at kigge efter en mulighed for at komme ind i den her. Og en ting jeg kan gøre, det er jo at prøve at så sige, ser jeg sådan en A, B lige med C, D mønster igen. Så jeg kan lige prøve at tegne en streg og sige, nu finder jeg noget her, hvor man kører sådan her. Så nu prøver vi at finde en bund der og top der. Og så prøver vi at tage en kopi af den der. Der. Så jeg kunne jo for eksempel så sige, okay, gå og vente på, at den går herop, fordi så tror jeg faktisk, at den er faldet et godt stykke. Så det var den ene ting, der kunne gøre, hvis du kigger på 4 timers grafen, så kunne det nok godt passe, at man lige vil stige lidt mere, for så at komme i overkøbt. Så der er et eller andet, der fortæller mig, at du måske godt kan finde på at køre videre op af, altså, det er lige en ommer. Altså den kommer herfra, når den åbner op, så kunne man finde på den her, og så kører videre herop til. Så tror jeg, at den kan finde på at trække videre nedad, indtil den så skal køre op igen. Så hvad er så det, der gør, det, at jeg ser sådan et mønster som det her? Jamen det er jo slet ikke sikkert, at det kommer til at ske. Det kan være, at den bare stormer videre opad. Men hvis jeg ikke er den aggressive type, og jeg gerne vil vente på det rigtige tidspunkt at falde ind i den på, jamen så kunne det være en mulighed at gå op og kigge her. Du kunne da vælge at sige, nu går jeg short på den, fordi du ved, at det vil trække ned, hvis det her er en A, B. Det er det punktet A, det er punktet B, lige med C og D. Og det er sådan set det, den kommer til at rykke. Så lad os lige prøve at kigge. Først og fremmest også lige noget, der vil fortælle mig, hvor er sandsynlighed for, at den også vil vende her. Hvor meget vil trace den i virkeligheden? Det er jo mønster her. Det gør den vil trace. Men den vil trace næsten ned til 61 år, og det er et af de helt stærke Fibonacci-niveauer. Det vil så sige, at der er faktisk en lille sandsynlighed for, når den trækker helt derned, at den godt kunne finde på. Og lige bruge lidt flere kræfter opad, og så skal den lige have pusten igen. Nok ned i det her område her. Og så videre op igen. Og lad os prøve så at se, om jeg ser noget mere, hvorfor at vi der er, at jeg tror, den skal ned i det her område her. Så jeg ser sådan set også et mønster mere. Jeg arbejder meget af de her harmoniske patterns, som man kalder dem. Og der ser jeg faktisk X hernede, og den laver en ryg herop til. Så vi tracer den ned til 58,7 cirka. Så er det sådan, at med et cyber pattern, der skal den lave en extension mellem X og A, og skal ligge op imellem 1,272 og eller 1,41. Ja. Der må ligge heroppe i toppen faktisk. 1,414 må ligge i toppen, og det passer faktisk lige præcis heroppe med. Lad os bare prøve at lægge den der. Nu er det 41,3, det er rigtig svært at få det helt præcist på, men lad os nu prøve. Så lad os så sige, at det her dum, så det passer jo perfekt. Og så, hvis det bliver sådan en pattern her, så der hvor man handler den jo på D-punktet, og D-punktet det ligger i 78,6. Der. Det vil så sige, at der er faktisk sådan, ud fra de mønstre, jeg ser her i, der er der faktisk en sandsynlighed for, at jeg tror, den vil vende her. Hvis den kører herop, og det er A, B lige med C, D pattern, det fungerer, så betyder det faktisk, at den er formet det rigtige C-punkt for cyber pattern. Og det betyder, at når den så retracer nedad, jamen, så plejer man at samle den op her fra de her 78,6, skal der så stå. Men det er igen svært at fange lige præcis det punkt der.
Så tænker jeg, at vi lige skal prøve at kigge på muligheder her. Det er i hvert fald sådan, som jeg tænker, jeg vil have det nu. Først og fremmest, så vil jeg faktisk prøve at gå short her. Og så skal vi lige kigge på, hvor vil jeg gå ind hen, hvor vil jeg ikke stoppe hen, det gør vi lige om lidt. Dernæst, nu går jeg ned på en timegraf. Den tænker lige, sådan. Så går lige på auto her, så den lige kan skalere rigtigt. Jamen, nu har jeg tradet i, hvad har jeg tradet i? Noget, der nærmer sig 1¾ år, så har jeg så godt nok haft en længere pause. Så halvanden års tid har jeg nok som tradet aktiv i. Og igennem den periode, der begynder man også at kan lære og så se nogle ting. Den måde, som det hele det bevæger sig på. Og jeg arbejder jo som sagt også sammen med noget, der hedder Pipnotic. Og de laver sådan noget supply and demand trading, hvor du lærer sig at se nogle interessante områder i grafen. Og noget af det, som jeg kan se, det er, at i det område her, der, og så op til den toppe her, nu trækker vi den lige her. Der er der noget, hvor det ser ud som om, at der vil være noget modstand her, så når vi kommer til at skal køre op igen. Og den modstand passer rigtig godt med det område her, som hedder 78,6. Så der er igen noget, der fortæller mig, at vi kan godt være klar til at gå lang her. Igen, går vi lige på ugegrafen. Så er jeg jo interesseret i at finde det rigtige sted at komme ind i den her, fordi jeg tror, at den skal virkelig opad. Kører vi lige ned på 4 timers grafen. Så der er noget, der fortæller mig, at vi kan gå kort, og der er noget, der fortæller mig, hvor det er, vi skal gå langt hen. Et cyber pattern handler jeg på sådan en måde, at jeg siger, at det ligger stoppet under det sidste niveau her. Så sige, at jeg ønsker faktisk at træde ind i den her handel her lige der. Går nok noget over, men jeg vil helst ikke miste den her handel her. Og så vil jeg trække mit stop til under det punkt her, det er cirka der. Og så fordi jeg ved, at den virkelig skal op, og jeg venter på det rigtige mulige og rigtige sted at finde den, så går vi lige ud på ugegrafen her, og så skal vi lige prøve at se højre her, og så trækker vi lige den her op. Prøver vi at trække den her op til de første runde. Så vil jeg bare gerne lige vise først og fremmest, at din ratio den lige pludselig er vanvittig høj. Det man kan tjene på den her nu, er potentiale. Fordi at stoppet ikke er større end sådan her, så er det lige pludselig større, meget, meget større potentiale. Udover det, så bruger jeg rigtig meget Fibonacci niveau retracement og extension. Nu bruger jeg lige en extension her. Kører derop på toppen der. Og så skal den ned på bunden igen, for man kan læse som en extension. Sådan. Og grunden til, at jeg har sådan set sat den ind, det er for at lede efter et område, hvor det er, at jeg tror, den ikke vil køre højere op hen. Og når jeg kigger på den her, sådan som jeg ser den nu, så kunne jeg godt lige tænke mig at lede efter, hvor er det, at det er, jeg tror, at det, hvor langt vil den køre op inden, eller hvad, og der vil være noget modstand. Så vi har en extension her fra den her top, altså derop til. Som fortæller, at vi skal herop. Og hvis nu vi lige samtidig prøver også at sige, okay, hvis vi laver sådan en A, B, så siger jeg, det vil sige, det område der, så er det sgu egentlig der. Ding, ding, ding. Så er der faktisk noget her, der fortæller, at den faktisk vil overgå det her niveau her, og den faktisk vil matche fuldstændig op og ramme den her overlægger her, hvis den kører den her
det her mønster her. Det er jo ret flot. Nu er jeg interesseret i at kigge det område her. Hvad er det, der sker bagud? Lad os prøve at gøre sådan her. Så tager vi den. Så har vi det her område her, for at se, hvad er det her, og der sker ting og sager. Og det er jo interessant, at det også rammer lige præcis der. Lad os lige kigge. Ja. Ja, det ser ikke helt skidt ud det her. Der er bare nogle ting og sager, der fortæller, at vi skal videre heroppe i det her område her. Så vi skal finde det rigtige tidspunkt at gå ind på. Og er man rigtig, rigtig aggressiv, går vi ned på dag. Er man rigtig aggressiv, så går man ind i handel nu og siger, jeg er simpelthen så sikker. Så lægger jeg mit stop under det her område her. Lad os lægge det her, hvor vi har lagt den anden. Og jeg tror på, at vi skal op i det område her. Så lad os lægge den der. Sådan. Så har vi en risk reward ratio på 3,28. Så har vi næst, hvor vi lægger den i nøjagtigt samme område. Nu skal jeg lægge den her i baggrunden. Send to back, sådan, så kan man forfælde den bagved. Som var den lille her. Lad os bare prøve at sætte den der til også. Ja, cirka der, ikke? Som har en kæmpe risk reward ratio på. Nu skal jeg lige finde en lille. Det her, det var den store. Yes. I to sekunder andet, så lige holde en lille pause her tilbage lige om øjeblik. Nå, så er jeg tilbage igen. Lad os lige prøve at se, om jeg ikke lige kan få det lidt op i det her, så vi kan se det. Og nu ligger jeg lige ved siden af hinanden. Og vi tror, og jeg plejer jo lige at lægge profilen lidt før området, for at være sikker på, at vi får taget profilen, inden det vender helt. Så det ser cirka sådan her ud. Man kan gå ind nu, og man kan gå ind her. Man kan også tage handel i begge dele. Alt efter, hvor aggressiv du er. Og ja, den ene har en risk reward ratio på næsten 8, og den anden den har jo en på lidt over 3. Så der er jo ingen tvivl om, at det her det er den der bedste vej. Men det kræver også, at der ligesom skal is i maven, så vente på, at den faktisk kommer herned. Og så lægge den over derinde, og så købe den, når den kommer hertil. Yep. Godt. Ja, det er sådan set det. I den her. Så jeg synes, der er virkelig noget interessant i den, og det er en, jeg rigtig, rigtig vil gerne gå long i. Så nu må vi se, hvad der sker. Vi var inde på RSI, den er jo overkøbt lige nu, så lad os lige prøve at kigge ugegrafen også. Bare lige for, fordi hvis man går en graf ud, eller tidsindsøger ud, er den så i overkøbt på RSI? Nej, det er den ikke. Og den kan rykke rigtig meget endnu. Og hvis man kigger herover, så kigger på, hvor meget kan I til at rykke den herover. Gik den i overkøb på et tidspunkt. Og lad os så sige, hvis vi skal sammenligne der er det cirka i samme toppe. Det var her. Så laver den faktisk lige sådan en lille ryk ned. Det kan man jo lidt, den her ved at lave nu. Og så rykker den op til at blive overkøbt. Sige, den rykker op til at blive overkøbt. Det er faktisk hele det stykke her deroppe til. Så ud for alt, hvad jeg ser af indikatorer og mønstre, trends. Godt, okay, jeg har lige klippet i videoen her for at spare lidt tid, fordi den er ved at blive rimelig lang, den video her. Så afslutningen på den her, det er, at jeg er bullish. Jeg går langt på den, og alt synes jeg ser ud som om, at det kommer til at gå i den rigtige retning. Og håber på, at det, den retracer, det er også det, som den kun kommer til at retrace. Der er jo ingen garanti, at det kan være, at den kører længere ned, det kan være, at den bare fortsætter videre opad.
Men jeg har jo tænkt mig simpelthen handle ind efter det, jeg lige har gennemgået sammen med jer. Lad os springe over til amerikansk dollars op imod japansk yen. Og jeg har simpelthen lavet og trukket med stregerne og lavet analysen inden for lige at spare noget tid. Og så derfor gennemgår jeg den bare lige lynhurtigt med jer. På ugegrafen, så kan I se, at den er faldende, lavere top, lavere top. Og så går den virkelig nedad, og sådan så var stigende nu, den er faktisk lige gået over den sidste top, så det kan være noget om, at den er på vej op igen på lang sigt. Så har jeg slået sådan en streg ned her. I kan se, at den rammer og rammer og rammer og rammer der også, og, der, og det samme her nede, dim, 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 og den rammer også der. Det man har her, den her formation her, det er faktisk, fordi den har kørt herfra herop, det er det, man kalder for en vimpel det her. Så du har flagstangen, det er den, der kører op her. Og så er den ved at danne en vimpel her, hvor den kører, så den så snæver ind og kører i det her interval her. Og på et tidspunkt, så er det lavet et udbrud herfra, og det udbrud, det plejer at være kraftigt, så det kan køre kraftigt i en eller anden retning. Men i den her stigende her, og så den kører det mønster her, så er det en bullish vimpel, så det vil sige, at den burde fortsætte videre opad. Hvis vi lige zoomer ind på ugegrafen her, så vil man også kunne se, at man kunne fortsætte et godt stykke tid nu, inden den bryder ud. Og den kunne også finde på at bryde ud nu, men den kan altså også fortsætte længere. Og hvis vi kigger, nu tager jeg et eksempel, lad os sige, den bryder ud lige i det her område her, jamen så vil du kunne se hernede, at det faktisk er i noget, der ligner marts, eller starten af april måned herhen. Så det kan sagtens være, at den fortsætter dertil. Nu hopper jeg ind på dagsgrafen, og så vil I kunne se, at jeg har tegnet en bad pattern her, kører her, og at jeg vil gå ind i det her bad pattern lige nu, og her lige snart markedet åbner, og grunden til, at jeg normalt vil gå ind på punktet D, men nu er den jo fortsat videre nedad, jeg har først lavet analysen her i aften, og kan se, at den er kommet helt herned. Det vil sige, at mit entry level bliver meget bedre end herop, og mit stop det ligger under X, og det betyder, at min risk reward ratio lige pludselig er meget større. Og jeg vil tage første profit her, som er retracement nu, hvor jeg har trukket fra den her bund her til den top, og så kører, eller fra den her top til den her bund, og så kører op til 38,2. Det er den første, jeg vil tage. Derefter, så når lige snart den er kørt på profit, så vil jeg tage det stop, som på den her, som ligger det samme sted, og så vil det rykke op, og det er derfor, jeg ser, at den er rykket op nu. Fordi hvis den vender her og kører videre nedad, jamen, så vil jeg i hvert fald ikke tage noget på den. Jeg tror, den skal fortsætte videre op til nærheden af 61,8, og det tror jeg, fordi at, skal vi lige have chartet til at load, fordi den laver sådan en interessant bevægelse her i det her område her, og den er så markeret med det her, og hvis man kigger, så passer det med, at det ligger ind i det her 61,8 område også, den her firkant, jeg lavede der. Så jeg går til profit her, og så tror jeg rent faktisk, at den vil vende, og så kører videre nedad. Og jeg kunne godt tænke mig at kigge på en god mulighed, at så kan gå short her, om det vil tiden lige vise med, hvordan den bevæger sig. Ellers så tror jeg, at den vil køre herfra derop til. Og i det, at den ikke har været oppe og røre toppen her, eller bunden her, siden der var oppe og røre toppen, så tror jeg, at den skal videre nedad. Så når den kommer her til, så kører den her ned til, der. Og så tror jeg, at den skal videre opad. Og når den kommer her til, hvis man er heldig, så vil den lave sådan en her, kunne jeg forestille mig. Sådan der. Så det kunne være rigtig godt at købe op her og være med på den hele vejen her. Så der vil jeg gerne kigge efter muligheder og komme ind i at handle her. Som sagt, jeg handler ikke kun på den her, fordi jeg har den her lille streg her. Jeg skal have et eller andet mere, der fortæller mig, at lige her omkring det område, der skal den vende. Så det venter jeg på og håber på. Men lige nu, der var lige en ting med, at jeg lige skulle vise for, at jeg tror, hvorfor det er, jeg også tror på, at den vil vende op her. Det er fordi, at den er faldende her, kan jeg se, og den er faldende, men jeg siger, den er stigende nu, samtidig med, at den stadig er faldende her. Det er, at vi har noget divergency her i, og det betyder faktisk, eller det plejer, og der er meget stor sandsynlighed for, fordi den her er stigende, at nu vil den her snart begynde at vinde, og så også være stigende. Så ja, når markedet åbner, så går jeg long på den her. Det var sådan set det. Jeg vil gerne sige tak, fordi jeg
set den her video her, for jer, der har set den helt til enden i hvert fald. Når Daytrader lægger den op, så lægger den også op ind på Daytraders Facebook. Og igennem Daytrader og på YouTube må jeg rigtig gerne skrive nogle kommentarer, hvis I har lyst til det. Det jeg rigtig gerne vil, det er at lave de her videoer så gode som overhovedet muligt, så det kan hjælpe nye trader eller inspirere nye trader måder at trade på. Nu er jeg jo selv ikke mere end de der 1¾ år siden, jeg var helt ny og helt fuldstændig grøn, og takket være Daytrader.dk blandt andet, er jeg kommet rigtig godt i gang med det, og det er faktisk også det, jeg gerne vil have. Jeg vil håbe på, at jeg kan hjælpe og inspirere rigtig mange andre nye trader med at komme fornuftigt godt i gang. Så endelig kommentar, hvis I kan se, at der er noget, der er dårligt til, eller endnu mere behageligt for mig i hvert fald, nogle forbedringsforslag til, hvis det er det. Jeg siger tak for nu, og endnu en gang beklager, at videoen blev så lang. Hej hej.